Søn, hvorfor kan jeg se, at du har fået -3? Undskyld, far. Jeg kan sgu da ikke gøre for, at jeg dumpede. Det kan jeg da ikke gøre for. Det er røvirriterende, at du... Søn, nu slår jeg dig. Far, lad være med at skyde mig. Eller gør noget. Lad være. Det må du ikke. Søn, nu skyder jeg dig.